hernede med den olympiske ild, som jeg lige skal lade være med at svinge for meget med lige nu. Jeg står lige helt stille med den. Den blev lidt bange, efter den kom ud her. Der var lidt koldt. Den har stået op på kontoret i lang tid. Jeg fik den jo for 4 år siden. Altså prøvede vi at sende den til Frederikshavn. Så kom corona, så har vi passet på den sidenhen her. Og Louise har været rigtig god, fordi Louise har været forbi hver uge. Ja, og holde øje. Ja. Ja. Så det var jo også lidt udfordrende hen over julen. Men vi klarer den. Og det er jo en ild, vi skal give videre til Kolding. Og hvor står Kolding? Kolding står der. Ja. Ja. Og så er det jo Claus, at jeg skal sige nogle alvorsord til jer. Ja. Det er, I skal glæde jer helt vildt meget. Ja, det gør vi. For det har godt nok været sjovt. Har det ikke været det? Jo! Så det skal I bare glæde jer helt vildt meget til. Og får I besøg af rigtig mange, der skal komme? Vi får besøg af rigtig mange. Vi regner med, at vi kommer på den anden side af 1200. Så jeg er sikker på, at vi ses i Kolding, er det ikke rigtigt? Jo! Ja.